Okay, Among Us! Ah, jeg starter som crewmate, goddammit. Nå, okay. Så er der no pressure. Okay. Fucking crewmate. Vi er crewmate. Kom nu, mand. Kæft en start. No, no fucking way, dude. Oh my days. Okay, første game. Det er fuldstændig vanvittigt, det her. Well, okay, hvem tænker? Kraus, han er sus. Kraus er mere sus. Det er fandme længe siden, jeg har prøvet det her, men er du sindssygt? Jeg ved simpelthen ikke, lige, hvad jeg skal gøre for start, og jeg tror lige, jeg prøver at gå ind på games. For fuck's sake, hvor er det typisk. Okay, begge lidt så. Jeg joiner begge. Hvad skal man trykke? Hvorfor kan jeg ikke? Use? Ah. Jeg skal bare ikke være den første, der dør. Ej, hvor er jeg langsom, altså. Det var da helt sindssygt. Oh no. Nu skal man jo ligesom begynde at bruge sin hjerne en lille smule, hvis man... Ja, det... Brynner, på camp, brother. Brynner, du skal ikke være på camps, du... Det giver ikke nogen mening. Hvem? Ej, han stod stille. Så du det? Han stod stille, da han startede. Jeg tager hende derop. Jeg tager ham med. Du skal bare den der vej, mand. Okay, så det er ikke en af noobsene. Sygt nok. Første kill. Okay, så Mørens kom ud fra Electric. Der kommer bare et update. Nøj! Okay. Shit! Nej, to. Jeg skulle lige til at sige det, Bimse. Wow, det er hurtigt. Okay. Jeg kan starte med at sige noget. Ja. Nu ved jeg ikke lige, hvor Kai han er død henne. Men Bimse er død sådan lige op over, hvad fanden hedder, Koms. Ja, og jeg er lige gået forbi. Og jeg er løbet med Matt og JK hele vejen over fra venstre side. Præcis, vi er clean. Er ikke så jeg er rimelig sikker på, at de tre er clear. Okay. Hvor siger du finder ham begge? Lige over Koms, altså sådan lige ved til højre. Men Brynner var også inde i Reactor, så han er også langt væk, jo. Jeg var også der, men jeg løb den anden vej. Jeg løb opad. Jeg stod i cafeteriet cirka, da det blev reportet. Ja. Okay. Jeg står oppe ved den der højre oxygen, og jeg er lige løbet forbi Bimse. Men da det der oxygen starter, så står han helt stille, så jeg skulle lige til at sige, at det var ham. Hvem var I ved? Hvem var du sammen med? Han løb ned mod Koms, da jeg løb op mod den, da den var startet. Ja, men igen, det er jo et lidt lortkål, når han er død, ikke? Oh. Ja, det er det. Okay, så med andre ord, KLB var den sidste, der så Bimse. Hvorfor er Kraus stille? Det er fordi, det er Kraus. Jeg kunne se det fra starten. Han var sådan, nej, hans hjert begyndte at bange. Og han var så stille ved bordet. Det første game, jeg skal lige tage mig sammen, jeg skal ikke virke sus, og det var mad sus. Hvor gik du an, Kraus? Hvor gik du an? Jeg var lige ude foran O2. Okay, det var ret tempo jo. Det var ret tempo. Hvilken er den? Altså, ja, O2. Altså, der var... Altså, den højre er den, der man skulle ind og taste en kode ved. Altså, Møns har heller ikke sagt noget. Det var du ikke, for der var jeg. Ja, okay, men KLB, var du inde? For jeg var ude foran. Nej, jeg stod lige ude foran døren. Jamen, det... Okay. Det nåede igen. Okay, men jeg har været omkring, du ved, lige det der omkring midten, hvor man kommer ind. Du kan gå til navigation, tror jeg, det hedder, eller O2. Lige mellem der. Det er for meget time waste, det her. Ja, det tænker jeg. Hvorfor ryster du? Møns, var du med de tre? Hvor er du henne, Møns, i situationen? Nej, altså, jeg var helt alene, bro. Hvor var du henne, da det blev meldt? Jeg var på vej ind i admin for at fikse... Er det ikke der, man fikser det der? Jo. Jeg så Møns ikke i admin. Var du alene der? Jeg var lidt foran... Der var sådan tre... Ja, vi kom i ryggen. Nå, okay. For en. Så det kill der på Bimse, det kunne potentielt godt have lavet af Møns. Og så han løb op i admin efter, eller hvad? Jeg tror, at Kraus han kom ned for Koms og løb op. Jeg startede med at løbe ind i admin. Hvordan skimmer Kraus, jeg ved godt, det er dig. Møns han vil gerne have Krause ud i hvert fald. Okay, KLB og Møns stemme på mig. Husk lige på det. Det skal han slipper. Det kunne også godt være Møns. Møns kunne godt spille double play her. Forholdsvis god runde, synes jeg. Der var ingen sauce på mig overhovedet. Det er Krause og Brynner. Der bliver callet den der ting, der larmer. Der er to, der dør. Det skal være nogen, der kan finde ud af det. Bro, I ain't built for this shit. Jesus Christ. Jeg glemmer alt det der med task. Det kunne være, jeg faktisk burde lave lidt af det. Helt sauce. Jeg så jo Møns løb ud. Den er det, mand. Ej, hvor er jeg god. Første forsøg med card swipe. Please try. Og nu, nej. Nu. Jeg bliver nødt til at blive sammen med Matt, fordi jeg vil helst ikke. Matt, kom. Lad være. Ikke gør jeg noget. Jeg stod på Matt. Jeg var sammen med ham på bogstaveligt talt hele. Matt, jeg vil ikke dø. Fuck med hjertepumper. Jeg hader det her. Hvorfor? Jeg gider ikke være på stedet. Det er fuldstændig vanvittigt det her. Ja, okay. Så send mig på selvmordsmission. Okay, Møns. Ja. Okay. Okay, we good. Møns er mig guy, tydeligvis. Eller jeg har en eller anden task her, eller ikke? Det ser mad sus ud. Altså. Jeg vil se, alle i live 2, 3, 4. Vent, hvad? De har lavet dobbeltstack. Hvor er Kraus? Jeg skal faktisk finde Kraus. Jeg kommer til at tænke på, hvor er Krausen. Okay. Hvad så, Møns? Oh, hey.
Jeg vil bare lige se, om der er blevet lavet double stack på et eller andet, men det var det. Okay. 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 Det giver jo ingen mening. Prøv at se. Det var nice nok double play, du spiller lige nu, men jeg synes, det er godt, så også. Jeg prøver lige på sådan væk fra ham. Okay. Det er fordi, jeg var inde i admin, og så var jeg inde og kiggede på den der, hvor man kan se, hvor mange der er i live, ikke? Så er det ikke det, det hedder? Jeg ved ikke, hvad det er. Jo. Sikkert. Og der kunne jeg tælle til 4, right? Og så troede jeg, at der var... Ja, jeg stemmer Møns. Jeg stemmer Møns. Det er det, du tænker på. Du tænker på mig, for det hvad skal det, give mening? Det er jo bare time waste, det du siger, Møns. Vi kan ikke finde ud af det. Jeg er sgu enig i det, Møns. Det er også Møns. Møns. Møns, du snakker for meget. Vi er 9 mennesker. Men vi er altså skippet. Der er 7 tilbage. Det er umuligt, jeg er skippet. Jeg ved godt, at jeg stemmer. Jo, jeg er skippet. Jeg stemmer på Jacket. Jeg stemmer på Jacket. Det er crazy. Hvad er det waffle der, man? Jeg er på det Møns crowd. Nej! Det er jo ikke så godt, at vi kan se, om han er imposter. Nu ved vi, han ikke. Det var fandme suicide på Møns side af det der. Jeg tror bare, at vi skal have en hver nu. Bro, de er fuldt sås. Jeg ved det, JK. Okay, man kan se det der. Det er jo så nederen. Men okay, jeg vidste godt, det ikke var Møns. Jeg er 100 på det, Kraus, og jeg ved ikke. Begge døde jo ikke inden. Nej, fordi Kraus så jo godt det. Jeg så dem gå derind. Jeg ligger stadig på Ryner og Kraus. Jeg taber bare instant. Er JK herinde? Ja, KLB er derinde. Ja, KLB han venter bare på, at jeg kommer derind. Jeg gider ikke at dø til KLB. Kraus og dræb mig. Ja. Han røg jo, så det er vel bare et dobbelt kill. Bryner forlader heroppe fra. Nogen, der er døde. Ja, Bryner gik lige væk. Men er det ikke herinde? Men hvor fanden er det så? Jeg vidste, jeg sagde det. Nej, jeg vidste, det var kom nu, Krause! Jeg vidste, det var Krause. Jeg vil sige, den der, den stod i BT. Jeg sagde hele tiden, det er Bryner Krause. For første runde af. Ved du hvad? Jeg klager ikke. Kraus sagde, han ikke er built for this. Jeg er the same. Bro, det er jo kedeligt, det her! Yes! Nej, ikke med fucking begge, man! Oh my god, nej, og så sammen med KLB! Nej, jeg kan ikke være sammen med KLB! Det var lige, hvad jeg havde brug for. Lige en chill-runde her. Ved du hvad? Det passer mig så fint. Jeg gider ikke det der. Jeg har levet et kriminelt liv i fortiden. Det liv, det er bag mig nu. Jeg panikker bare ved tanken om at skal være crewmate. Jeg føler stadig, der er et ansvar på mig. Forestil dig, hvad en poster. Jeg er bare sådan en B-character i en fucking film, altså. Nej, jeg er den der type, der sådan... Der er en, der skal handle ind i et supermarked i en eller anden scene. Og så jeg er bare den, der står om i baggrunden og skal kigge på snacks eller et eller andet sådan en skuespil. Altså, jeg skal jo ikke lave noget. Ej, jeg hader at være en poster. Jeg er så dårlig til det. Så er der simpelthen lights. Oh shit, man. Okay, KLB. KLB! Hvad fuck laver du? Hvem siger vi? Møns, ja, ved du hvad? Fortjent. Vi skipper, okay. Hvad fuck? Jeg vil meget, meget gerne høre, hvor folk var her til sidst. Men skal vi ikke lige høre Bimse, hvor det skete? Ja, det synes jeg også, Kraus. Nu slapper du af der, og jeg ja, nu skal du lige slappe af, Kraus. Okay, lad ham lige køre fast. Jeg ved, altså jeg er nede i navigation for at lave en task, og der ser jeg Møns. Og så laver jeg en task og går tilbage, og så kan jeg bare se, der ligger et ben. Okay. Hvad er navigation? Nå, det er helt ud til højre. Der var en på cam, fordi jeg løb op ved det der medicinrum, og der blinkede kameraet. Ja, jeg var også på vej hen til cam for at se, hvem der var merchant. Hvor siger du, han dør han? I navigation? I navigation, ja. Okay, jeg var i weapons i starten sammen med begge at lave download, ja. Og det er det, jeg har set fra højre simulbart. Så løb jeg ned i kafeteriet andet i admin og lavede upload bagefter. Jeg så Bimse gik derned. Altså mod navigation, det er jo klart, det er der, han har fundet livet. Jeg løb venstre ud igen, da lyset det går ud, og så fortsatte jeg bare der. Men hvor gik du hen efter download? Jeg var i gang med at downloade. Hvem var på cam? Jeg var i gang med at downloade i admin. Hvem var på cam? Det var mig, der var på cam, og jeg ser nemlig, altså, the body sådan drop lige snart, jeg åbner cam, og jeg ser dig løbe væk, KLB, men du var så langt væk, at det... Nej! Jeg løb ikke, væk? Jeg var ikke hen i navigation. Jo, lige på cam ser jeg det sådan, at lige da... Ja, den dropper. Er navigation ikke helt ude i højre side? Jo, du kommer løvende derudfra. Ja, nej, jeg var der ved den der blad, der hvor man skulle tage sådan 4 blade. Ja, men på det tidspunkt, hvor jeg ser, at ligesom personen her dør, der løber du lidt langt væk fra, men du har været i området i hvert fald lige, det er legit sket lige der. Og det er derfor, jeg var inde i den der O2 med blade, og så løb jeg op ved det der medicinrum, og så jeg, at der var inde på cam. Ja, det var så meget. Jeg så bare ikke nogen løbe ud af navigation, så personen er jo ventet væk derfra, men jeg har bare legit ikke. Men hvor kom du ikke ind fra navigation, Bimse? Jo, jeg kom ind fra navigation. Bimse, må jeg spørge dig om alle spørgsmål? Ja. Drabte ham? Nej. Bare hvad er det? Jeg synes, du virker meget ivrig for at prøve at få det med for dig til at starte med. Altså, Kai han sagde ikke et eneste ord. Jamen, han stod i ly sammen med mig. Nej, mig og Kai vil være i ly. Jeg vil ikke klare ham. Jeg siger det. Der har også kun været et kendt, så der er ikke nogen, der clear. Hvad vi så også på?
KLP, han nærmest benægtede at være i Navigator, som om han var i fuldstændig modsatte side. Men så var han i O2, der ligger ved siden af. Altså, hvordan så han ikke dræbt der? Det forstår jeg ikke. Altså, hvor er det sindssygt, mand. Hvor er det sindssygt. Ah, det bimse er så for helvede, mand. Så manden, han stjæler min plads i Esbjerg, så tror han lige pludselig, han er noget. Hvor er han anden? Jeg går med ham nu. Det er fucking frustrerende, det der, bro. Jeg så jo the body drop, altså. Fucking, jeg ved ikke, hvad man siger på dansk, men altså, jeg så det ske, mand. Ikke bare lige hoppe ned i storage, og så måske lukke døren. Eller det ved jeg ikke rigtig, hvorfor jeg gjorde, fordi... Men så hvis jeg... Lyset, det kan vi ikke kalde nu. Hvorfor kan vi ikke det? Jeg skal se. Jeg skal report minimum et lige. Okay? Det er simpelthen målet. Skal jeg... Er der ikke en parkering? Oj, kan jeg have været noget? Skal jeg lige gøre Brynners også? Nej. Ej, jeg troede, jeg kunne ned i den. Hvor lang tid tager du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9... Kom herud. Jeg trapper dig. Jeg trapper dig. Ja, så dræber her. Hvorfor er der ingen på camps længere? Oh my god. Se, fyr dem moves. Ah, come on now. Okay, han gik igen. Det var Kraus, 100%. Once, JK, igen. Det er lidt sås, det der, JK. Det var Kraus, no. Ej, jeg kan ikke finde ud af at løbe lige nu. Der var en på camps. Kolbe André på Kaj nu. Yep. Han er død, han er død. Yep, yep, ja. Yeah. Ah, goddammit. Jeg kan kalde det et eller andet, jo. Jeg troede, Kolbe han var pro til det her. Ej, var det ikke et godt kæld, det der? Okay, så vi alle sammen samlet her. Hvad fuck? Så må der være, der er sket noget hernede, så. Der er sket et eller andet hernede. Der er sket et eller andet hernede! Vi skal herned. Jeg skal dræbe Matt. Come on! Vi kommer til at finde et bord hernede! Hvem har været herinde? Jeg sværger, der har været herinde. Der har ikke været nogen herinde. What the fuck? Det mener de ikke. Okay, der er nogen, der har låst dørene heroppe, så der må være sket et eller andet funky shit herop. Der er bare intet funky. Hvad fanden, altså? Oh my god, der er en body, der er en body. Jeg skal lige se, er der nogen i nærheden? Er der nogen i nærheden? Der er ikke nogen i nærheden. Jeg skynder mig at report det her. Kai. Okay. Jeg vil gerne clear Kai den her gang. jeg vil gerne clear Matt. Hvor var det henne? Jeg var henne på cams, og så stod du ved navigation. Så løber der hen, så var du der stadig ikke. Eller ikke ved navigation, så ved admin. Ja, så fandt jeg bare efter dig. Jeg fandt Kai i upper engine. Oh, that's legit. Kolbi er løbet den vej. Da reaktoren de begyndte, der var vi måske 6 eller 7 på højre side. Altså i ja, på højre side. Ja. Jeg var helt over i... Hvem var den eneste, der ikke var der? Det må næsten have været Kai, så. Nej, jeg var der heller ikke. Hvem var i admin og lavede den? Nå, ja, det var mig. Det var dig alene. Der var ikke andre i rummet. Ja, der var ikke andre derinde. Monique KLB har dræbt en, eller hvad? Så man skal aldrig dræbe en her, tror jeg. Det er et dårligt sted. Men det var fordi, vi alle sammen var op til højre. Ja, genial, gutter. Fedt. Ja, men efter vi ordnede det der i O2, der lukkede de der ting også inde ved kafeteriet, så om vi kunne gå op ad engine. Så det er jo nogen, der ikke var over i højre side. Det var Matt KLB og jeg, der var der. Ja, der var en til. Orange var der også, Bryner. Det er Matt, er det ikke? Det er fucking Matt, er det ikke? Jeg var også i højre side. Ja, men vi var hele lobbyen var derovre. Jeg så ikke JK. Ja. Jeg så JK. Jeg var nummer 2 efter Bryner. Du står dan. JK og Matt, de står dansede, da jeg kiggede på kamera. Muligt at danse i det spil her. Men også to Matt. Vi så gjorde JK i hvert fald. Han gik bare frem og tilbage på. Ja, og så jeg begge nede fra. Begge har været meget sydpå. Han godt lidt varme tidligvis. Ja. Jamen jeg var inde og lave min opgave i elektrokød, og så mødte jeg Matt. Men er der nogen, der har været hen i venstre side? Ja, for jeg så ikke Kai derhen. Jeg har vildt ikke været i venstre i hele spillet. Jeg løb op i upper engine, der løb hen til den der, hvor med tal. Hvem var det, der var på kamera? Så du dig Kolbe, eller? Det var mig. Ja. Hvem har du set i det område? Jeg så ikke begge, hvis han siger, han var der. Jeg så heller ikke Kai. Har du set nogen på kamera i upper engine? Der er der et kamera uden for midtbay. Ja, jeg så ikke nogen. Der var en på cam hen ved navigation. Det var JK, og så var Matt på admin cam. Men du har ingen set i hele venstre side på kameraet? Nej, altså jeg var der kun lige sådan 5 sekunder. Det var lige starten af runden. Helt og du så heller ikke nogen på vej derover? Blønses. Jeg ved ikke, om jeg så det. Det kan jeg ikke huske. Måske begge. Okay. Jamen, det er Bryner var ikke solgt på den der. Det var han ikke. Nej, men han er den eneste, der er i nærheden. Ja, præcis. Jeg er ikke uenig. Sammen med det første kill også. Crash cooker. Fuck, Bryner er der lukket lunden. Okay. Jamen, jeg er faktisk enig. Jeg ligger også lidt til KLB, udelukkende fordi hele verden var samlet over i højre side. Skal Krause ud? Altså, er jeg bare elektrikeren, der bare skal klare lyset for mig selv, eller hvad? Jamen for helvede, hvem er den anden? Det ved jeg ikke. Hvad mener du ved det ikke? Det var KLB, der dræbte mig jo. Jamen, du må da have nogle suspekt. Jeg tror, det er Matt. Jamen, det tror jeg også, fordi han starter med clear Matt. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at dræbe Krause. Ryner. De to. For lidt langt fra. Begge. Jeg havde muligheden der. Kommer Matt ind som tredje mand. Det er relevant podcast op igen. Tror lige, han gør noget, men gør han faktisk ikke. Står lige her og kigger på ham. Badass. Ikke gør noget dumt. Nej. Du skal ikke være alene med mig. KLB lukker mig inde her. Hvorfor lukker han mig inde?
Oh my god. Så nu har de set. Jeg skulle lige til at sige, nu har de set. Oh, Krause kommer her. Krause kommer her. Nu skal vi bare lige holde øje. Er der nogen her? Der er en matte mus. Han laver Simon Says. Ej, fuck. Ikke noget hukommelsestis nu, altså. I fucking torsdag. Som om jeg... Jeg sagde det jo! Jeg skal ikke gøre det her! Hvad? Så hvad er det her? Er det navigation? Og så det her, det er livet for mig. Så KLB er i højre side. Jeg er sus. Jeg synes, KLB er den der mest sus, simulbart. Camps. Skal vi lige over det camps? Lad os se, om der er noget spændende. Der var ingenting, okay. KLB, spændende. Han følger efter mig. Han har set. Jeg fucking sagde det. Jeg ved ikke, hvad jeg laver, mand. Jeg har svært ved det. Jeg ved ikke, hvem jeg skal dræbe. Fordi hvis de først har set mig sådan gør det, så er jeg verdens dårligste imposter. Hold da op. Reactor meltdown. Det er jo så ikke så godt, når der er to derovre. Det kunne også bare være, at jeg skulle køre den clear hele vejen og bare lade som om, at jeg laver opgaver. Er det dig? Hvem dræbte dig, Jackie? KLB. Okay, KLB er den eneste, der dræber, mand. Hvem er den anden? Det ved vi ikke. Vi tror, det er Matt. Vi tror, det er Matt. Men det kunne godt være Bimse. Bro, jeg er en fucking maskine. Jeg sværger, Kraus. Gå fucking op ovnen. Godt så. Hvad ser du? Hvad laver du? Hvad laver I alle sammen? Okay, hvor er Yoko? Se nu, nej. Nu er det her. Jeg skal ud og finde Yoko nu. Det er fucking Yoko. Ellers er det KLB. Gå ind i lag. Ja, jeg går herhen. Hvor er bodyen? Bodyen er ikke out. KLB, nu skal du stoppe. Du skal stoppe med at gå på camps hele tiden. Hvad siger jeg? Hvis Yoko har fundet her død herovre nu, så er det 100% KLB. KLB, jeg trapper Yoko. Der er jo ikke noget at gøre jo. Nu løber Bryner efter mig. Er det en god tid? Please find dem. Lad os finde dem. Nej, det er begge! Ja, okay. Skal vi snakke om det begge? Hvad mener du, Matt? Men, brother, jeg når lige at gå forbi, og så løber du videre op, som om du bare ikke har gjort en skid. Hvad mener du? Jeg kommer fra storage. Eller hvad det hedder. Løber hen mod shields. Du snupper lige kill, og så løber du videre og laver kickback-finden. Det lyder satme som en, du har opfundet hjemmefra, synes jeg. Hvor er det sygt, men jeg prøvede at gain trust til Bryn af den her runde. Så dræber du. Altså, jeg så vitterligt begge dræbe ham. Det er klogt spil der, KLB. Jeg tænkte på det der med, at han var gain the trust. Prøv her, altså med risiko for at sælge alt, så er jeg 100% klar til at stole på Matt her, fordi... Ja, okay, fedt. Der har været så mange gange, Matt har kunne slice mig. Begge var alene i sidste runde. Ja, han er så sås. Bims, du kan bare ikke lide mig. Hvad mener du? Altså, jeg stoler blind på Matt her, så må jeg sige fucking... Altså, jeg ved i hvert fald, det her kill kan ikke være Kraus. Det skal være begge eller Matt, hvis de begge siger, at de har set det. Fordi det var dig, der stod og dansede igen, ikke? Jo. Og nu ser jeg også noget, vi skal også stemme her, fordi ellers er vi fire. Og jeg så begge dræbe ham. Og hvad siger begge? Jamen, jeg har ikke rigtig noget forsvar mod endnu. Men så er det low-key, så er I low-key også clear, hvis vi ikke taber gamet nu. Fint. Er vi ikke? Jeg så det. Please, ikke sige det. Stemmer på sig selv. Jeg magter det ikke. Det synes jeg ikke. Okay, så jeg cookede den, det er så fint. Thank fucking god for that. Bimse, igen, du står stille lidt der i starten, hvad hyggeligt. Bimse. Okay. Jeg stoler på Matt 100% her. Det gør jeg sgu. Der er no chance, at han vil bare få begge ud sådan der. Det var jo 100% begge. Ja, ærligt, fuck mit liv. Jeg er så dårlig til at være imposter. Jeg har ikke dræbt nogen hele gamet. Og så ser jeg bare Bryner op i alene. Jeg dræber ham, så kommer Matt bare lige efter. Du vil blive fuck af, altså. Ej, hvor er han grim. Hvis han er gået ned og dræbt nu, så er han jo også bare decideret dum. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre, mand. Jeg kan jo ikke dræbe nogen af de der to der. Hvor er Krausen, KLB? Tell me about it. Hvor er han? K-Merchant. Prøv lige at fange en. Hov. Så de to er der, og Kraus var lige på cam, right? Eller ikke Kraus, men jeg ved ikke, hvem det var. Nu ved de, ja. Så du kommer, Boston kommer herover og slicer mig lige om lidt. Ja, hej mand, han gør mig ikke noget. Er det kun os fire? Svæv det kun os fire. Jeg skal op og have meeting. Nej. Ikke tab. Jeg må ærligt sige, der var gået så lang tid, at jeg følte mig sus. Jeg troede, Kraus var død. Jeg kunne ikke finde Kraus. Men Kraus, han var på kameraet, og I to står og kysser med hinanden. Let's be real. Jeg ved ikke, hvor Bimse er. Bimse, I gik lige op af hinanden lige før. Jeg er lige blevet forbi Bimse. Var det ikke dig, hvem var det, jeg lavede den der ind i admin med? Var det Bimse? Ja. Jeg mener jo det inde. Nå, men jeg ved det ikke. Der var bare gået så lang tid, jeg tænkte, hey. Jeg troede, det er lidt... Men vi vinder på task. Jeg mangler to. Jeg mangler en eller... Ja, to. Jeg vil bare følge efter Matt. Dude, kom med mig på rejsen. Så ved jeg allerede, hvem jeg vil stemme på.
vanvittigt, det der. Hvad sker der, KLB? Så stemmer han på hvad? Kom nu, jeg slukker lyset, og så dræber en af dem. Det bliver jeg nødt til. Det bliver jeg bare nødt til. Bro, jeg svæver. Altså, hvem er det, der er en pussy? Er det Kraus? Det er jo Kraus, der er en pusseren. Nej, nej, nej. Kraus, han tør ikke gøre en skid. Han tør knap nok være kontroversiel. Jeg ved bare, de sidder inde i den anden rum lige nu og bare og tænker, hvad fuck har de gang i? Jeg magter det ikke. Ej, burde man lave task? Nej. Jeg vil gerne se KLB køre den her færdig, faktisk. Ja. Hvem er den? Begge hjælper du ham ikke? Du kan jo samtale. Nej, jeg hjælper ham overhovedet. Nice. Ja, men der må der være en eller anden, der er klog nok. Ja. Bimse fikser dem instantly. Prøv lige. Så det er ikke Bimse. Jeg svæver, det er ikke Bimse, så jo. Altså, nu har jeg klaret alle task. Jeg skal bare holde øje nu. Okay. Jesus Christ. Åh nej, jeg er lukket ind her. Nej, jeg ved ikke, kom jeg til at fuck op der? Men var jeg ikke lukket ind? Jeg var sådan der. Okay, der må ske et eller andet herinde så. Gå op i kafeteriet, din fede svin! Surely, der er sket et eller andet herinde. Please! Nå, se. Det er lidt træls det her. Altså, enten har Matt solgt gamet og sagt Krause clear, eller så sagde jeg det? Clear ikke hinanden sidst. Jo, altså. Nej! Hvad der jeg har været? Vi har været buddies, best buddies. Jeg forstår bare ikke, hvorfor Bimse ikke fulgte Matt. KLB, hvor du var henne? Jeg fulgte bare efter Matt hele tiden, indtil et lys er slukket. Indtil han døde, eller hvad? Fordi det, okay. Nej! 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 Nej, indtil lyset slukkede, så forsvandt de begge to. Vi gik derfor kafeteriet ned. Der gik vi sammen, men Bimse fikser bare lyset ret hurtigt. Surely vil du ikke gøre det, hvis du var en imposter. Det er også det. Men hvorfor, KLB, hvorfor stemmer du på mig før, når vi aftalte, at vi skulle skrive? Fordi de to er clear hinanden, og jeg ved, at jeg ikke selv er den. Åh, oh, fuck. Eller også er det, fordi du bare lige håbede på, at der kom noget lidt untrust på mig. Bimse, hvor var du hen til sidst, Bimse? Jeg var nede i Midbay, hvor jeg lige skulle scanne mig selv sidst til os. Og Kjellet lå hvor? I kapitæret i hvor? Mod Midbay? Nej, sådan, ja, lidt over venstre, lige under botten. Men hvor? Altså, jeg ved godt, hvem jeg stemmer her. Men jeg er 100 på det, Bimse. Hvis det var mig, der var imposter, hvorfor skulle jeg så sige, at jeg var i Midbay? Jamen, også fordi... Mig og Kraus løb sammen, jeg løb lige bag ham. Jamen, jeg prøvede problemet, at finde mere. Jeg mister dig jo på et tidspunkt, KLB, hvor jeg løber ned, fordi jeg synes bare, det er mærkeligt, at jeg kan bare ikke forstå, hvis Bimse... Men hvor løb du hen, da lyset slukkede? Kom nu, KLB. Jeg løber ned mod... Men det var ikke Bimse, der tændte lyset, det var mig, der tændte lyset. Hvad? Vi løb sgu da sammen. Nå, fucker han op. Fucker, nej, jeg tændte lyset. Da vi løber ind i kafeteriet, så løber jeg ned til lyset, og der er Matt, I er ikke dernede, da lyset er tændt. Fuck, har jeg kigget forkert så? Nej! Altså, Bimse, hvad? Løb vi sammen, Bimse? Nej, fed svin. Nej, det gør vi ikke. Nej, altså også rimelig sikker på, at det er dig, KLB. Ja, det var os, der løb der, ja. Men så løb jeg ned til lyset, hvor I to blev væk. Nej, der var lyset I tændt. Lyset blev tændt. Bimse tændt lyset. Så sted! Der er 18 sekunder, fucking stemme! Nej, det var så er det ikke det. Hvad var det så, der var slukket? Der, hvor vi skulle tage skoderne? Vi er nødt til at stemme, men... For helvede. Men altså, jeg har stemt Bimse, jeg KLB prøver bare at få den væk fra mig. Det er det eneste, der prøver på. Jeg magter ikke det her, bro. Det er KLB. Jeg bare gerne vil vide, hvordan... Hvordan skulle jeg have dræbt ham? Ja, tak. Vi har tabt. Hvad mener han? Vi har tabt? Please, ikke se, jeg får... Jeg magter det ikke. Jeg gider det ikke. Du så brændt dig! Nå, jeg vidste ikke, lyset var tændt! Please, hvad siger vi? Hvad er jeg overhovedet for? Giv mig nu noget sjovt, lad mig nu. Hvad fucking main character, altså? Hvad er det her for noget? Nej, den koster igen. Okay, så er vi på den igen, gutters. Pis, man, jeg troede lige. Kai, han er død to gange. Nu vil jeg enten dø til Kai, eller beskytte ham. Crazy ass call her, okay? Hold on, let me cook. Jeg tror, det var en sindssyg imposter. Det bryner, Matt. I hørte det her først. Baseret på absolut ingenting. What the fuck? 4 i navigation? Hvad er det her for en sortering? Det er alle mine taster her. Ved du hvad? Jeg følger efter JK. Jeg skal lige se, hvor sus han er på mig. Hop. Kælder mig. Andreas Mogensen. Come on. Men jeg lader, som om jeg har en tart. Prøv lige vent. Jeg skal jo heller ikke være sus. Det var faktisk virkelig dumt, det her lige nu. Jeg følger efter Bryner nu. Jeg har en task her nu. Jeg skal prøve at gain en eller anden trust der game. Bryner. Hvad mindre Bryner er den, så er det fucked, jo.
First try, easy, sit the fuck down, KSI. Come on, come on, hvad er den eneste, der havde så mange her, eller hvad? Så er alle bare efterladt mig herovre. Så fint, så fint. Ej, det er det, man skal huske tal. Nope, hell no. Glem det. Ja, så dræb mig. Jeg har sagt, jeg har sagt den første mand, men jeg gider det ikke. Lad mig lige komme lidt væk. Okay, så det er Kraus. Altså, han havde sgu da dræbt mig nu, hvis det var, right? Begge, du skal ikke få efter mig nu. Brynner, han chiller der. Okay. Så må ham, der har stået på camp, se Brynner. Brynner, Kraus, clear. De er ikke så os overhovedet. Skal vi så rotere noget? Lad os prøve at løbe herop. Så tager vi den der. Har vi nogen herinde? Fuck, det har vi fandme ikke, man. Lort. Vi kunne godt lige have brugt den der. Der er kraften med gulvet. Fuck, man. Bimse. Okay. Bimse, forklar mig, hvorfor det der det ikke var dig. Hvad? Hvorfor skulle det være mig? Forklar mig, hvorfor det der det ikke var dig. Hvorfor skulle det være mig? Fordi jeg kommer... Ja, det er nok ja, for mig, det der Krause. Det er sgu nok. Jeg er solgt. Giv ham lige en chance for at forklare sig, drenge. Okay, kom med dem, så kom. Jamen altså, jeg kom over for reaktor og har lavet noget derovre. Det er bare vildt, ikke? Fordi det der, altså KLB ligger lige der op over matbag, og du er legit lige løbet forbi mig 2 sekunder før. Ja, det har du ret i. Nej, men kom igen, Vibs. I don't know, man. True mate masterclass. Hvad mener du, Vibs? Det er stadig mat. Han hoppede med, men ikke med det samme. Det kraftede mig også uheldigt. Det er lige ham, der kommer der. Jeg følte, det var perfekt, jeg kunne få ham. Nu siger jeg bare noget. Jeg er så glad for kulbættet. Det kan jo ikke være sket til et bedre menneske. Det var jo sådan lidt nemt, det der. Hvor Kai? Nej. Jeg vidste Bimse, at han ville være fucking dårlig til at være imposter. Var det sygt? Altså, det var ikke dig, der dræbte mig. Nej, det var Brynner. Det var det, og ja, det er lige i sekundet, der kom jeg gående forbi. Og så når jeg slet ikke tænker over, at jeg bare skal tage det. Og Kraus måske. Nej, jeg ved ikke, Kraus, han har lidt lavet over sig. Jeg clear på Kraus. Kraus vil jo heller ikke report ham. Brynner, han var lidt sus. Han var sådan, lad ham lige forklare. Og han var også lang tid om at stemme og sådan noget. Der er du nu? Jeg går vildt intet gøre for at redde ham der. Han er nede og fejer blade igen. Det er lidt sus. Men altså, jeg står der på Kai. Kai, han er min bro. Shit, det er ærgerligt, mand. Så har jeg hele spillet alene nu. Vi står bare her. Stackkill. Kom nu, Mertz. Hvis du er imposter, så stackkiller du. Så er du det også, Brynner. Hvem var i stacken? Okay, var det Mertz? Jeg joinede stacken som nummer 3, og så var der 2. Det var jer tre. Det var Brynner, Begge og dig. Må jeg lige forklare noget? Sige noget hurtigt. Det er begge. Jeg er så ked af det lige nu, fordi Kai er død som en af de 2 første i de andre games, så derfor besluttede jeg mig for, jeg skulle bare følge ham hele vejen og bare sørge for, at han ikke døde. Og hvad sker der? Han dør lige på toppen af mig, og jeg så, at det var Møns. Okay. Der er ingen til. Hvad er du et godt menneske, altså? Hvorfor er du fortælle, som om du er et godt menneske? Hvad er det, jeg hører på? Hvor er det vildt? Jeg svæver det. Jeg lover jer, det er Møns. Så må I må selv gå med på den, hvis I vil. Jeg ved, det er Møns. Jeg kunne vildt ikke se. Hvem var i stækken? Det var de tre og Brynner. Yeah. Mig, jeg var i stækken, og Kai. Men var du også? Okay. Jeg var i stækken, ja. Nå, jeg troede, det var altså, mig, Begge og... Jeg så ved jo ikke, hvem der er Begge og Brynner. Let me talk! Let me talk! Jeg kunne vitterligt ikke se, hvem det var. Jeg så det på cam. Man kan ikke se, hvem det er jo. Så det er sådan lidt umuligt. Hvor er min tur til at tjekke cam? Okay, Kraus and Chiller. Jeg går lige herhen. Du så... Ej! Du kan se Møns animation, at han flytter sig. Nej! Jeg tror, jeg var ikke fokuseret på nogen animation, men har du set ham lave noget andet end os andre? Ja, altså han rykkede sig efter killet, så rykker han sig en smule til venstre. Det er fordi, jeg blev chokeret, men hvorfor... Du gik i chok, eller hvad? Nej, jeg stod der, og jeg tænkte bare, vi hygger her. Og så lige pludselig, ikke? Så kommer der den der fucking report-knap op. Men prøv at høre, uanset hvem af jer det er, Møns eller Brynner, så er jeg fucking skuffet over, at I vælger at dræbe Kai. men vi er enige om, vi skal stemme nu. Vi skal stemme. Nej, fordi at Bimse var rigtig jo. Bimse var rigtig. Nej, det er rigtigt. Nej, sorry. Ja, my bad. Men det kan godt være, at jeg skal trække. Jeg er bare rimelig overbevist om, at Møns person rykker sig til venstre, da han laver killet. Ja, fordi jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, mand. Jeg skulle lige min mus ned til report-knappen, eller hvad? Er det ikke bare skip, og så bare være sus? Altså, I tre, I er jo sus automatisk. Det det er vi. Egentlig, vi er sus. Hvem skal altså... Jeg har ikke lavet nogen task, jo. Men så siger jeg clear Matt, Kraus og Jackie. De er
fuldstændig. Nej, okay, okay. Hvad okay, okay, det er Møns, jeg stemmer Møns. Jeg mener, det er det, der stiller sig. Det er god mening. Det er god mening. Nej. Hvorfor skulle det ikke? Hvorfor skulle det ikke mening? Det var det mest overbevist, man overhovedet kunne sige det der. Det var det mest overbevist, du kunne sige. Altså, hvor dum er du? Nej! Hvad foregår der? Vi har vundet, vi har vundet. Hvis det ikke er Møns, du sagde fuck. Det er dig, Møns. Væk. Du er ikke det der dealersutteri der, det magter ikke. Nej, hvad laver I? No way. Så jeg er forkert. Nej. Det var det dummeste nogensinde. Selvfølgelig er vi clear. Men altså, kan vi lige blive enige om? Kan vi lige blive enige om? Lige meget hvad, så var det der idiotisk sagt af Møns jo. Det var idiotisk sagt. Det er jo idioter! Møns, det sælger du jo. Nej, Møns, det er det dummeste, du kan sige. Det er det dummeste, du kan sige. Men du ved godt, det er Bryner. Ja, det var Bryner. Det var Bryner. Det ja. Jeg skal begge. Jeg skal begge. Nej, det ved jeg ikke, fordi jeg skal kunne forklare mig så. Jeg skal kunne forklare mig så, hvis det ikke er begge. Jeg aner ikke, om det var Møns, men jeg skal ikke sidde og høre på, at han skal klire tre mennesker på en gang. Jeg ved godt, at det ikke var nogen af os. Og det er helt sikkert Bæklund. Men det er fuldstændig underordnet. Jeg er fuldstændig... Jeg er blown away. Så var det Bryner. Så var det Bryner. Jeg er nødt til at call en button på det der shit. Jeg er nødt til at call en button. Okay, jeg bliver nødt til at stå på reportet. Okay, det var en anden ting. Jeg vil gerne sige undskyld til Møns. Nej. Prøv at høre. Jeg skal ud med nogle frustrationer. Hvorfor er det ikke et clear? Selvfølgelig er vi clear, der kun... Jeg ved godt, vi er clear, ja. Men altså... Jamen, det vidste alle jo, så han skal ikke begynde at få fine point på det. Nej, alle vidste, vi var clear. Jeg vil også sige, altså det var... Jeg er ligeglad, om Møns var imposter, at det var bare idiotisk sagt. Vi har lige sagt, ja. At de står i stakken, og der er en imposter tilbage. Præcis. Så clearer han os andre tre. Det er bare dumt. Ja. Det er bare sådan en billig point. Må jeg sige, hvad der skal ske, hvis vi skal vinde? Vi skal I stemmer enten mig eller Bryner ud, og så caller I et meeting igen og stemmer den anden ud. Nej, fordi så kalder han bare reactor, eller så kan vi ikke han skal nå at lave 2 kills. Nej, det gør jeg ikke. Han skal nå at lave 2 kills, det kan han ikke. Okay. Men jeg var overbevist om det var Møns. Så synes jeg jo, I skal lave en salgstale begge to, hvorfor vi skal stemme ja. Jeg er 100 på det, Bryner. Han forsvarede Bimse først, var lang tid om at stemme. Vi er alle sammen stemt instantly, jeg sagde, der var Bimse, Bryner, han ventede til det hele sidste. Jeg vil bare sige, jeg kunne aldrig finde på at lyve i sådan et spil her. Prøv at bemærke, hvor meget, at han er virkelig, virkelig ked af, at det er Kai, der bliver ramt, så må man lægge sig ud som et offer. Det kunne lige så godt være mig, det kunne lige så godt have været Mønster og blevet dræbt der. Ja, nej, jeg tror faktisk bare, at han bedre kan lide Kai, ja. True. Det kan godt være, at det er der, han ligger. Jeg synes bare, det var synd for Kai, at han døde tidligt de første 2 spil. Prøv at høre, jeg var 100% på, at det var Møns. Og jeg ved jo, det ikke er mig, så det kan jo kun være Bryner. Men fair nok. Jeg siger også, det er ikke mig. Den her. Men er I 100 på, at det er Bimse? Der var den anden. Ja, fordi ellers skulle de jo... Hvis de var 2 tilbage, skulle de jo bare have dræbt én. Ja, jeg vil altså sige, at jeg har været alene med Cross ret mange gange, hvor han kunne dræbe mig. Det gjorde han ikke. Det var ham, der callede Bimse ud, right? Ja. Og nu siger jeg noget. Det ville bare være mærkeligt, hvis det ikke var ham. Jeg er klar på at stemme Bryner, men begge, hvis det er fucking dig, jeg tager dig med til alle resterende games, og jeg stoler aldrig. Ja, det er i orden. Det må du gerne. Jeg fyrer altså også på en, jeg gør det godt. Men så det ligger faktisk på mig? Nej, den er afgjort. Nå. Fair nok. Ja, GG. Det var sgu svært. Ja, fair. Jeg var fucking overbevist om, at det var Møns, at Møns den bevægede sig. Jeg kunne ikke lade være med at slice den der.